Go! Okay. Vi skal starte med at finde eller bestemme en lineær model ud fra figurens oplysninger. Hvor er den gule ring? Som er den herovre. Og i en lineær funktion gælder det, at y afhænger af x, og at a er hældningskoefficienten, altså hvor meget du skal gå op ad y-aksen, hver gang du går ind ud af x-aksen. Og at b er skæringspunktet i y-aksen. Okay. Så for at opskrive den lineære model, så starter man altid med at finde a, og det gør man ud fra formlen y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Det vil sige, at vi har taget vores koordinatsæt, som vi har fundet over i grafen herover, og bestemt, hvad der skulle være x1 og x2 og y1 og y2. Så har vi sat det ind i formlen, og det giver et fald på minus 2595 per år. Det vil sige, det er altså A-værdien. Og den falder naturligvis, fordi det gør grafen også. Okay. Okay, og når vi har fundet A, så kan vi også finde B, fordi vi kan opskrive en ligning ud fra funktionsforskriften y er lige med ax plus b. Så nu kender vi både A, og vi kan også indsætte en y-værdi og en x-værdi. Så det har vi gjort og taget udgangspunkt i det her koordinatsæt. Så kan vi sige, okay, de 54.541, den har vi sat ind på y-værdien, og det er lige med a, som er den værdi, vi lige har fundet, som er en værdi, der falder, gange med de 17, som vi har taget heroppe fra, som er den x-værdi. Og når vi har de værdier, så kan vi plus med b, og når vi kan plus med b, så kan vi også isolere b. Og det har vi gjort her. Og ja, det handler bare om at trække de minus 2596,41 gange med 17 fra 54.541. Så får du b, og det giver 1000. Det giver 10.409. Og bare lige godt at sige, det er, at b det også står for begyndelsesværdien, ligesom skæringspunktet i y-aksen. Nu går vi til opgave B, hvor vi skal finde ud af, hvor meget det er faldet, hvad antal af landbrug det er faldet med ifølge modellen. Og i og med, at vi har fundet ud af, at A-værdien heroppe, at den falder, og vi ved, at A det er svaret til hældningskoefficienten, så per x enhed, for eksempel heroppe de 17, det vil sige 17 år, så er landbruget faldet med de 2.595,24 per år. Vi har fundet ud af, hvor meget den stiger på et år, og der stiger den den falder 2595. For at finde ud af, hvor meget den falder på 8 år, har vi ganget minus 2595 ganget med 8, og der får vi resultatet minus 20.771, så den falder 20.771 på 8 år. Okay, i idéen der blev vi bedt om, hvor mange landbrug, der ifølge modellen ville være i 2008. Der var i 2008 41.836 landbrug i Danmark. Og vi kan se, at der ifølge modellen var i år 2000 54.541. Og det så falder med 2595,24 per år. Hvis vi ganger det med 8, så kommer vi op på år 2008, og der skulle vi altså ifølge modellen have 20.000 mindre, og ender altså ifølge modellen på 33.769,72 landbrug i 2008. Og det er jo noget mindre end hvad der faktisk var. Vi prøver at finde den procentvise forskel, og det gør vi ved formlen fremskrivningsfaktor er lig med S over B. Altså vi finder fremskrivningsfaktoren ved at tage vores slutbeløb, som er det faktiske tal, og dividere med vores begyndelsesværdi. Undskyld, det passer ikke. Det er vores faktiske tal, det der rent faktisk var, det er vores begyndelsesværdi.
Og dem sætter vi så ind i formlen og finder først R, som er forskellen som decimaltal. Det kan vi så igen regne ud som procentvis forskel ved at sige 0,81 trækker 1 fra og gange med 100. Og det er der sgu ikke lige nogen, der har givet regne ud for mig. Så, og vi finder lige en lommeregner, og så lige regner resultatet ud, hvad det egentlig giver. Altså 0,81 trækker 1 fra. Det ganger vi så med 100. Vi får minus 19, så det vil sige, at den procentvise forskel er 19%. Og det betyder, at der i 2008 ifølge modellen vil være 19% færre landbrug, end hvad der faktisk er